Danseskolen fra August Bournonvilles Ballet Konservatoriet er en kærlighedserklæring til de parisiske dansesale. Her trænede Bournonville i 1820'erne. Bournonvilles navn er fransk, men han er dansk, og hans helt originale koreografiske stil og de balletter, han skabte til den kongelige ballet, er et centralt kapitel i balletkunstens historie. I konservatoriet udtrykker Bournonville på én gang sin pædagogiske og kunstneriske idé, det harmonisk udtryksfulde, det teknisk beherskede. Flemming Ryberg instruerer børnene. De voksne dansere har engang stået som børn på scenen i konservatoriet. De fleste begynder på balletskolen som 7-8-årige, når de kan følge almindelig skoleundervisning, som de også får på Det Kongelige Teater. Jeg ved godt, der ikke er så meget plads i den her lille sal, men alligevel skal I komme op og prøve at strække benene, selvom det bliver på stedet. Ned, ned, og 1, 2. Vi prøver lige at lave det en gang til, ikke? Og 1, 2, 3, og hånd armene, David. Bournonvilles næsten 50 år lange virke ved Den Kongelige Ballet har skabt grundlaget for dette kompanis egenart og verdensry. Han uddannede sig i Paris i de år, som ledte frem til den romantiske kulmination i dansen. Men hans stil er helt personlig, og de balletter, han skabte, er lige så danske som H.C. Andersens eventyr. Nu spiller Jørgen en lille smule langsomt, men endelig fylde musikken ud, så jeg går hele vejen ned i en lydkompagni. Ikke? Endelig husk det. Vi tænker på det 8. gang, den kommer, at du så skal gøre rundt de 7. Ikke? Så endelig kommer op og strække benene helt. Og 1, 2, 3, og ned. Se meget. Endelig, hvis I holder overkroppen, er det meget lettere for jer at gøre trinene. Kom op, prøv at komme op og battere. Kom. Og kom op og batter i kadren. Kom. Kadre, kadre. 1, 2, 3. Og kadre. Ja, det er bedre. Og en gang til, David. Kom. 1, 2. Og nu rundt. 7 rundt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En af Bournonvilles efterfølgere som balletmester, Hans Beck, indrettede det specielle Bournonville træningssystem. Han komponerede skoler med særlige discipliner for hver af ugens dage. Onsdagsskolen er en af de skoler, som den fremragende karakterdanser Fredbjørn Bjørnsson oftest vender tilbage til, når han underviser de unge dansere. 2, der ser vi ud. Og 1, 2, 1, pas de bourrée. 1, 2, 1, 2, 1, og 1, 2, pirouette. Sprung, pas de bourrée, coupé, pas de 1, 2,
fortsætter med trinene, vi kalder det mørke. Værsgo. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, for højt. Det er karakteristisk for Bournonville-træningen, at den udvikler usædvanligt gode og stærke mandsdansere. Det er for bevægelsens skyld. Ikke mere end det er for... Henning Kronstam var en af sin generations fornemste dansere. I dag er han chef for det kompagni, han er vokset op i. I sin undervisning kombinerer Henning Kronstam sine erfaringer fra Bournonville-træningen med de øvrige erfaringer, han har som klassisk trænet danser. Smid benet op. Smid det op. Op. Og op. Igen. Smid det op. Ja. Rigtig. Fors. Igen. Og en. Og to. Og en. Og en. Og to. Og en. Og slut af. Og... Mads, prøv en gang at gå til med dit bedste ben. Det er det andet ben, du har stået på. Ikke? Gå først til passé. Og du er fremme. Det er i orden. Det er fint nok, det her. I det øjeblik, du så går til passé og tilbage. Så går du nok frem. Og bliver der. Og så stræk ud. Jeg er ligeglad med højden. Det er ikke højden, der drejer sig om. Det skal nok komme. Men det her bliver der. Der gør du. Bum. Vi gør à la seconde. 2, 3, 4. Passé, plié. Tag foden i hånden. 3, 4. Igen. 1, 2, 3, 4. Passé, plié. Hold. Slip. Ned på anden side. I den daglige træning henter kompagniet sin styrke til at optræde i et stort og alsidigt repertoire af nyere koreografer omkring Bournonville. Underbenet går frem efter 2 og 3, 4. Passé, plié. Pas på, stræk knæet op. Stræk knæet op. And down. Igen. Og 1, 2 og stå. Anden side. And 1. Underbenet går frem, hælen frem. Og 4. Passé, plié. 2 og 3 og 4. Og 1. Pas på, det strakte ben, du står på. Strakt. Passé, plié. Og stræk knæet op med musklerne. Med musklerne. Godt. Udfordringen til en danser kan aldrig blive stor nok. Det er et liv i konstant arbejde for at holde, hvad man har nået, og for at nå endnu mere. Det er i prøvesalen, man skal skærpe sig som instrument for scenen. Det er her, koreografen eller instruktøren skal finde sit materiale. Vi gør altså tak her, og attitude. Og går vi lige ned, og så vender vi her. Lad os lige prøve med musikken, så vi ikke har nogen tvivl om, hvad vi gør. Og 1. Erik Bruhn blev et verdensnavn som danser. Han tilhører den sidste generation, der udelukkende voksede op med Bournonville-skolerne. Senere fik den russiske pædagog Vera Volkova stor betydning for ham, som for dansk ballet i det hele taget. Og når Erik Bruhn selv som gæstende instruktør træner den kongelige ballets dansere, har han sine erfaringer fra Volkovas skole med i sit program. Og lige frem. Hoved ud. 2. Okay. Og 2 og vend. 3. 4. Op mod benet. 1. 2. 3. En dybde plié. Og tilbage til anden position. 2. Og løt. Og vend. Og vi slutter af med hovedet frem efter. Første. Og 2.
Det er mimens opgave at gøre ord overflødige, gøre tanken visuel. Man skal ikke blot lære trin for at danse Bournonville. Hans balletter er en stærkt handlingsbærende kombination af dans og mimisk udtryk. Det lægger vi på musikken nu. Derfor gør Hans Breno så meget ud af den psykologiske forklaring af en central scene i Kermessen i Brygge. Så, nu skal du høre. Så siger du, så. Jeg er alene. Så siger du, nej, nu går. Stans, Inde, stans. Gå hen til ham. Hvad vil du med? Og så siger du, jeg ved det ikke. Jo. Vent, nej, jo. Den er til dig. Så tager du den, og sætter den på den. Og så vil du gå igen. Tag hendes arm. Stop. Før hende frem. Jeg dig elsker. Men jeg det hører på den, nej, det går ikke. Gå, løb op. Vend om. Vend om. Det er den første prøve for det unge par, Mette Ida Kirk og Ib Andersen, i Brenos nyopsætning af dette Bournonville-værk fra 1851. I mere end 150 år har man fra generation til generation fastholdt trin og gestus i Bournonvilles balletter. Ja, det er, han har den her. Vi går tilbage igen, hvor pigerne løber ud. Og så. Denne her, du ved, så op. Derfor vender hun om og siger, Sig så efter nu. Og så kan du rejse. Ja, kom. Vi tager det igen. Jeg er alene. Det tør jeg altså ikke. Stop hende. Så går jeg ind, som du siger. Hvad vil du? Jeg ved det ikke. Jo, støj den. Helt frem. Jeg, dig.
så gør hun sådan. Så kan hun jo ikke stå for dig. Stå, nu kan hun ikke. Nu er du givet. Så siger du, la da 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 di da da. Og du åbner armene, og så gør du sådan, se gang. Ja, fordi du tør ikke røre ham. Ingen piger turde dengang røre. Nu er det pigerne, der rører drengene. Men dengang var det drengene, der begyndte. Nu er det omvendt, jeg ved det godt. Sådan, og sådan. Sådan. Ja, og du omfavner hende sådan. Så går du op mod ruden deroppe, springer op i vinduet. Du efter ham. Op og ud den vej af vinduet. Og står der og kigger på ham. Der. Går du ned på midten, og i det du står her på midten og drømmer om mig, så går det, ikke? Ja. Ja, du kan se, prøv lige at hive en anelse med op. Sådan, så kommer den op, ikke? Nu flugter den med flæsen for nede. Ja. Det er, man giver lidt sovekammeragtigt, synes jeg. Hun skal jo være mere svævende, hun skal jo ikke ligge i seng i kostymet. Vi skal jo se noget bedårende ved hende. Det skal være mere levende og let. Og kortere, så man rigtig kan se hendes yndige arme, ikke sandt? Ja. Det vil sige, at det skal være så samme længe, som det vi laver på Mette. Ja. Det er det, det grunden på her. Ja, og det ser også ud, som om hun har puttet et lommetørklæde ned på brystet. Jamen, det bliver så rigtig fast. Ja, nu er jeg bare puttet. Nå, ja, bare jeg ved, det bliver lavet. Vi skal jo have noget, der gør hende smuk, ikke? Der forgylder hende, gør hende yngre og skønnere, ikke sandt? Kan jo ikke nytte noget for en begravelseshat på. Nej. Hun skal altså have noget, der gør hende let. Håret skal være, som det er nu. Men så for at gøre hende kønnere, må vi jo have lidt let omkring. Vi tager begyndelsen igen. Nu går jeg med dig. Ja. Så du hører rytmen. Lærer rytmen igen. Lige på 1 og 2. Op igen. Af. 1, 2, af. Tid og tid. Skynd dig og 5. Se du efter her. Bournonvilles balletter, de cirka 10 vi kender i dag, har overlevet på nogle få notater og enkelte danseres fine hukommelse. Hans Breno er den kongelige ballets mest levende hukommelse i dag. Han er 70 år og dansede sit første Bournonville-trin i 1917. Ja, og se op på det sidste. Jum. Ja. Så. Hvad? Ja, nu er det glad. Ja. Jeg håber ikke, vi optager det her. Og det er teaters ingeniør, siger satan. Det gik ikke i Fisters tid. Så. Breno har oplevet at se Bournonville blive verdensberømt i nyere tid. Han har selv medvirket til berømmelsen ved opsætninger af Bournonville-værker mange steder i verden. Du begynder på og. Du skal have og med. 1, 2, 3. Og 1 og 2 og 3 og 4. Sådan, værsgo. Og 1, 2, 3. Og 1, 2, 3, 4, 5 og 6, 1. Den er også vanskelig. Den er meget vanskelig, jeg kender. Du er den eneste, der ikke har grædt endnu. Alle de andre, der har danset det her, de har grædt over det trin, for de kunne ikke få det ind i hovedet. Så længe du smiler, er jeg lykkelig. Altså, nu skal du se. 1, 2, 3, stik. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Den ligger meget. Hvad? Jeg tror, Bournonville ville rotere i sin grav, hvis en af danserinderne sagde, at den lå åndssvagt. Hvad tror du, han siger, men der skal jo liv i ham igen. Kom nu bare her. Fra her. La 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 la. Bam. Her. Ved du, hvad det er? 1. 2.
En uge senere. Den elementære indlæring er overstået. En Bournonville Pas de Deux er mere end et underholdende indslag i handlingen. Den er som en dialog, ofte formet som et frieri, der ender i parternes lykkelige forening. Endnu en uge er gået. Pigen skal have fornemmelse af sit kostyme. Det markeres med et skørt. På scenen disponeres danserummet. Så står du her og gør det der. Næsten på midten, ikke? Det er en helt ny fornemmelse for danserne at komme fra det lukkede prøverum ned på den åbne scene, hvor dansen skal kortlægges efter dekorationer og grupper af andre dansere og statister. Så du ender her. Her skal du begynde. Så du går der, hvor han står nu. Forestillingen begynder at tage form. Sådan. Og så igen ned der på den der, dernede på den der matte der. Ja, hen imod den. Du op. Og så hen til midt, 2, 3. Sådan. Og så er du lige 1, 2, mere, 3. Og hvor? Ja. Husk det. Ellers bliver du klemt. Du bliver klemt inde. Det er ikke så godt. Husk det. Vil du have det igen? For terrænets skyld. Ja. Det er godt. Ikke for meget arme. 1, 2 og 1, 2 og stop. Indad. Andre på det her rør. Ja? Nej, jeg er ikke nogen der. Men jeg kan jo bare se det derinde. Ja, hvis Stine har det, skal jeg se noget. Hvad med dig? Jeg skal ikke have. Masken er lagt. Der er premiere om en time. Danserne må varme op efter hver sit personlige behov. Ingen kan danse på kolde muskler. Det er også en stund for koncentration. Det er nu, der er brug for den psykiske forberedelse. Den, der skal holde nervøsiteten i skak, uden at tage nerven af præstationen.
Trinene memoreres. Detaljerne får en afpudsning. Ja, jeg venter jo alt af jer. Jeg kender jer jo. Jeg kender jer. Jeg ved jo godt, når slaget skal slås, så er I der. Det er jo det, der er så vidunderligt ved det. Jamen, det er det jo. En lang og intens arbejdsproces er til endebragt. Forestillingen er færdig og skal stå sin prøve for publikum. Men danserne bliver aldrig færdige med at forbedre og justere det, de skal præstere på scenen. Derovre. 1, 2, og alt sådan. Det er også bekendt. I stedet nummer 2. Ja, ja. For de er så hurtigt. Da, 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 da. Da, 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 da. Ja, det er nødvendigt. Men Står med lidt timer. Nå, vi skal få det taget ned. Hey? Ja, hvad hedder vores ven? Ja.
Kulisserne skiftes ud. Nyt landskab, ny himmel, andre stemninger hejses ned fra snoreloftet. Bournonville har mange romantiske og farvestrålende historier fra fremmede lande at fortælle. Fra Flandern, fra Spanien, fra Norge, fra Rusland og andre eksotiske steder. Og ikke mindst fra Italien. Han elskede, som sin gode ven H.C. Andersen, Italien. Og herfra hentede han motiver og danse til flere af sine balletter. Napoli er det populæreste af hans italienske værker.
Og arbejdet fortsætter. Det er den berømte pas de deux fra blomsterfesten i Genzano, som gennemgås. At danse Bournonville i dag er ikke et spørgsmål om ærbødig traditionsdyrkelse, men om inspireret fortolkning. Og Kirsten Rahlov, som her instruerer Linda Hindberg og Arne Willumsen, er ikke kustode i et Bournonville-museum, men vejleder i et dansens værksted, hvor kvaliteten i de gamle trin hver dag må finjusteres og nuanceres. Arvegodset gives videre til en ny generation. Altså for det første, så må du gå baglæns. Når du gør den der lange attitude, så skal du passe på, at armen ikke kommer helt derned og op. Altså, ja, prøv lige at stå i den. Altså, du skal have det samme vippe i hele kroppen. Hele kroppen skal vippe samtidig, og så skal du ikke ned. Sådan det. Og så ikke, det er lidt for langt. Det må gerne være mindre endnu. Endnu mindre? Ja, det må gerne være mindre endnu. Jeg er bange for, at den bliver sådan lidt stiv. Nej, det er så langt som du kommer. Din krop stopper der, og så går din hånd sådan. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det er det ligesom følger sammen med det. Okay. Skal vi gå videre?